står på Vestgrønland, og vi er på fjeldtur efter afgående fjellere. Og vi har vores travelerstænger med firedelene, der er til at pakke og kan hænge på siden af rygsækken. Klasse 7-stænger, så vi har muligheden for at arbejde med forskellige typer line. Fordi her skal man som regel ned for at få fat i øjnene. Vi snakkede om, hvor lang tid det tog for at komme op på det her. Den har altså ikke været så længe. Nej. Det er en flot fisk, den der. Flot farve, den har. Ja, flot. Flot.